Nu skal vi en tur ind i filmens forunderlige verden. Langeland har i dag kun en enkelt biograf, Bio Langeland i Rudkøbing. Men den har stor opbakning fra både langelændere, turister og hele 100 frivillige i Langelands Biografforening. Vi besøger veteranen Signe Madsen, som har været med i næsten 18 år, og Bettina Nysom, som har været med i 1,5. Tilsammen ved de stort set alt, hvad der er værd at vide om biografen. Du lytter til Lørdag på Langeland, en podcast om foreningslivet og de mange arrangementer på Langeland. Mit navn er Lars Lyholm Johansen. Lad os starte med at høre om Signe og Bettina. Hvem er de egentlig, og hvad er deres baggrund? Skal jeg starte? Ja, gør du det. Ja. Jamen, jeg hedder Signe Madsen, og jeg er sygeplejerske til daglig, og har været frivillig i Langelands Biografforening i snart 18 år, hvor jeg startede som menig frivillig som cafémedhjælper, og så blev jeg operatør, og så blev jeg valgt ud til at være en del af filmudvalget, og så blev jeg spurgt, om jeg ville være i bestyrelsen, og så blev jeg næstformand og booker, og nu driver jeg en biograf. Ja. Flot. Operatør, er det dem, der... Det er dem, der starter filmene. Ja. Så jeg kan drive en biograf, hvis det skulle være. Jeg kan det hus udenad, indenfra, op og ned efter. Ja, fint. Og dig? Jamen, jeg hedder Bettina, og jeg er tilflytter til Langeland, og meldte mig egentlig lidt som frivillig nede i biografen for at lære nogle mennesker at kende. Så jeg er café-medarbejder og har ikke intentioner om at nå til at drive en biograf. Det lader jeg sige om. Det var godt. Ja. Men du har lært en masse mennesker at kende? Jeg har lært en masse mennesker, og jeg har hørt rigtig mange røverhistorier. Ja. Har filmen altid fyldt meget i jeres liv? Altså, jeg har faktisk aldrig gået så meget i biografen, som efter jeg flyttede til Langeland. Altså, jeg har lidt svært ved at sidde stille. Så da først jeg meldte mig ind dernede som frivillig, og begyndte at se, hvad der egentlig var af film, og snakkede med de andre dernede, det er faktisk først der, jeg sådan rigtig har begyndt at gå i biografen. Ellers har jeg faktisk aldrig været biografgænger. Det skal jeg blankt erkende, heller ikke før corona. Så det er først kommet nu her, og jeg synes, det er... Men det er meget forskelligt, hvad jeg ser. Det kan være foredrag, det kan være komedie, det kan være... Ja, hvad der lige fanger. Jeg tænker ikke, vi har tid til at svare så godt på det, men jeg har været filmentusiast, siden jeg var barn, og jeg kan stadigvæk huske min første gang, jeg var biografen, og jeg har haft traditioner med Disney-tegnefilmene tilbage i 90'erne. Og mine forældre har introduceret mig til gamle danske film, og jeg har kunne hele bagkataloget af gamle danske film, og vi skal slet ikke overhovedet derover. Og da jeg så blev stor teenager og begyndte at finde de engelsktalende film, det er også, jamen, ja, jeg kan sige, 98 var et meget stort år for mig, hvad film angår. Så der har jeg mange yndlingsfilm fra det år. Og jeg ser alt, stort set alt. Jeg er ikke så god til gyser og horror. Jeg kan lide gyser og komedier, fordi de er sjove, men det andet det er jeg ikke god til. Men, og så er jeg stor fan af musicals. Jeg elsker musicals. Og jo større, jo bedre. Og ja, action, god komedie, drama, you name it, giv mig det. Altså, det jeg bare gerne vil have i en film, det er, at der er en god fortælling. Der er en start, der er en midte, der er en slut. Jeg skal ikke ud og tænke i et eller andet kunstnerisk hejs, det er jeg ikke så god til. Men giv mig en god underholdning, så er jeg der. Før vi præsenterer selve biografen, et kort historisk tilbageblik. Langelands Biografforening opstod tilbage i slut 90'erne, hvor der var en række borgere på øen, som gerne ville have en biograf på øen igen. Langeland har jo altid haft en biograf. Vi har faktisk haft rigtig mange biografer, til dem, der ikke ved det. Der har både været i nord, syd og midt. Men tilbage der i slut 90'erne, fra den, der lå i Rudkøbing, den sidste biograf, der lukkede i midt-80'erne, så var der en god 15 år, hvor Langeland ikke havde en biograf. Hvor de så var en række borgere, der gik sammen om at sige, at de ville stifte en biografforening og få en biograf op og køre på øen, drevet på frivillig basis. Så det gjorde de tilbage i 1999, havde de den første. Og så brugte de jo 3 år på at få samlet penge ind gennem fondsansøgninger, kommune og byens butikker støttede og fik skravet, tror jeg, 5,5 millioner sammen og fik bygget biografen dernede, som er der nu, og som er 23,5 år gammel i dag. Spændende.
og er drevet på 100% frivillig basis. Ja. Og det var de tanker, der egentlig lå bag ved biografforeningen. Det var simpelthen at få etableret en spritny biograf. Ikke en spritny biograf, men at få en biograf tilbage på øen. Det var faktisk Tage Rasmussen, der var redaktør på Fyns Amtsavis, som var med til at starte det, og som var den første formand i biografforeningen også. Og det er jo så egentlig det, der endte ud i det, der hedder Bio Langeland. Det er det, der endte ud i. Altså, Bio Langeland, det er sådan lidt... Vi hedder Langelands Biografforening, i daglig tale kaldt Bio Langeland. Ja, så det er det samme. Det er det samme. Ja. Vi er jo en fuldt ud selvejende institution. Vi får ikke offentlige tilskud nogen steder fra. Kommunen hjælper os ikke på nogen måde. Vi ejer bygningen og hele pivetøjet selv. Det er drift og entréindtægter, der kører det. Og så er det støttemedlemmer af foreningen, der er den helt store giver af biografen overlever. Ja. Plus det frivillige arbejde. Og du var lidt inde på det med tidligere biografer på Langeland. Ja. Ved du, hvor mange der har været? Vi havde faktisk Else Voldsgaard, der har været tidligere leder af byarkivet, det byhistoriske arkiv i byen, holdte et juleoplæg for os her til vores julebrunch med de forskellige biografer, der har været. Der har faktisk været 2 op på torvet i Rudkøbing før. Og Nan Tofdal, der er den nuværende ledende af byhistoriske arkiv, som er en del af bestyrelsen i biografen, har også fortalt, at det har været, altså der er ren drama, det er lige til en film. Med at den tidligere ejer af den ene gik konkurs og begik selvmord, så opkøbte den anden, og så drev han 2 biografer. Men jeg ved, at museet har også de her arkivalier fra Lohals Bio. Jeg ved, der har vist været noget op omkring Bøstrup og Tranekær, har der også været noget engang. Jeg ved, der har været i Humble også, tror jeg det er, at der har været noget biografdrift dernede, helt tilbage i tiden. Og det er fra før 1900-tallet, at der har været biograf på Langeland. Ja, det var stumfilmen. Ja. Så der er masser at dykke ned i, hvis man interesserer sig for historie og biografer, så er det bare nede på Byhistorisk Arkiv. De har masser. Ja, og så er der måske nogen, der lytter til vores podcast her, der endnu ikke har været der. Mm-hmm. Og hvordan er biografen i Rudkøbing indrettet, og hvor ligger den? Den ligger i Grønnegård 9. Til dem, der ikke ved, hvor det er ved siden af Rema 1000. Der ligger sådan en stor sort bygning med et glasparti, hvor der står Bio Langeland udenpå. Mange tyskere tror, det er et supermarked. Ja. Fordi det hedder Bio. Men vi er en biograf. Der er 1 sal. Der er plads til 120 gæster. Og så har vi 1 handicapplads. Og så har vi en café med plads til en 30-40 stykker, der kan sidde og drikke kaffe og spise popcorn og chokolade og købe blandt selv slik og få kolde læskedrikke, godt vin til ganen og lidt øl, hvis man vil have det. Om sommeren, så har vi bordstol udenfor. Ja. Men det er vel også en del af forretningen, altså? Det er cafésalget er en stor indtjening til os også, og hjælper til med driften. Ja, men det kræver mange frivillige. Det kræver rigtig mange frivillige. Det kræver rigtig, rigtig mange frivillige. Så hvordan er I organiseret? Hvor mange frivillige er der? Vi er omkring 100, ikke, tror jeg. Omkring 100 frivillige. Ja. Så det er lidt af puslespil at få sådan en vagtplan til at gå op, når de skal lægge det. Så der sidder nogen og laver en vagtplan? Nej. Vi er organiseret på den måde. Vi er omkring 100 frivillige. Vi er fordelt på det, der hedder 9 teams. Vi har 9 teams i biografen, hvor de her 100 frivillige, de er indplaceret på. Så er man frivillig enten på mandag aften, tirsdag aften, onsdag aften, torsdag aften, fredag aften, lørdag eftermiddag, søndag eftermiddag eller søndag aften. Og så har vi det helt store hold, hvor Bettina er frivillig, og det er superholdet, der hedder dagholdet, som dækker vagter mandag til fredag i dagtid. Ja. Og så er man på de hold, og så er der en teamleder, der har det overordnede ansvar for holdet, hvis man kan sige det sådan. Og holdene ligger selv deres vagtplaner. Ja. De får simpelthen et månedsprogram ud 1 gang om måneden. Aftenholdene og weekendholdene, de ved jo sådan, jamen der er de hverdagsaftener, der er, og der er de weekender, der er. Så det er sådan lidt, der skal bare være et hold. Det består som regel af 3 cafémedarbejdere og 1 operatør, som har ansvaret for den pågældende vagt den pågældende dag. Dagholdet, de er sådan lidt mere, det er sådan meget i ferierne, når det er sommerferie, vinterferie, efterårsferie, påskeferie, helligdagene nu her, der kommer, og uden for ferietid, så er det sådan, er der film- og kaffeforestillinger mandag kl. 2, er der med skolen i biografen, så dækker de det, har vi børnebiffen med børnehaverne, så er det deres opgave at dække det, og så sætter de hold til det.
og så sætter man selv holdene, og man selv med til at byde ind på sin vagtplan. Ja. Og så igen, så er der nogle hold, de er så struktureret sådan, at de har vagt hver nu, så der er et hold, der har lige uger, og et hold, der har ulige uger, og så er det sådan, de kører det. Så er der nogen, der er lidt mere, hvor man sidder og mødes hver 3. måned, og lægger 3 måneders vagtplan frem, og så byder man selv ind med, hvordan det passer ind i ens kalender, hvordan man kan, og så får man til at købe den måde, og så bytter man internt. Ja. Men alle holdene er selvkørende, de får selv lov til at bestemme, der lander bestyrelsen så ikke på nogen måde. De har bare ansvaret for, at den pågældende vagt bliver dækket. Ja. Hvor længe er sådan en vagt? Hvor lang tid tager det? Det er jo meget forskelligt. Hvis det er børnehaverne, så er filmen jo ikke så lange. De skal jo Nej, kunne koncentrere sig om at blive siddende. Og skolerne, de er lidt længere, og så er der de almindelige film. Og de kan jo, nogle af dem er jo 2,5 time lange, og nogle er 1,5. Det er jo meget, det er meget forskelligt, hvor lang spillefilmen er. Ja. Så møder vi ind 5 kvarter før og gør klar. Laver de famøse popcorn, og sørger for, at der er pænt og rent, til de kommer. Og så er det også forskelligt, hvor lang tid vi er der bagefter. Det kommer også an på, hvor mange popcorn vi skal samle op. Ja. De medlemmer, der så kommer, hvad kommer de efter? Er det filmentusiaster, eller ganske almindelige beboere, eller? Det er meget forskelligt. Ja. Ja, jeg har da også været nede og sælge medlemskaber til nogen, der har sommerhus, og de har for eksempel kun om sommeren, men de vil rigtig gerne støtte op om, at der bliver ved med at være en biograf. Turister, der bare er på ferie en uge, så siger, gud, der er en biograf, det vidste vi ikke, det vil vi gerne være med til at støtte op. Så jeg synes, det er hvem som helst på den nærmeste, der synes, det er, at vil være med til at støtte op om det. Ja. Ikke nødvendigvis folk, der bare går i biografen. Nej. De er der selvfølgelig også, men jeg synes, det er meget blandet. Altså man kan sige, at i hverdagen uden for ferierne, der er det langlænderne, der kommer bruger os og støtter os. Og også medlemmerne. Men det er rigtig nok, som Bettina siger, at vi har rigtig mange medlemmer af foreningen, som bor udenøs, som måske er tidligere langlændere, som stadigvæk kommer her, fordi de besøger familier og vil støtte op om, at vi har en biograf på øen. Og så er der også rigtig mange turister, som har et sommerhus, som siger, at det er fedt, at vi har en biograf, og støtter os på den måde. Og så har vi også bare nogle som tidligere langlændere, som ikke bor her mere, men som bare gerne vil støtte op om, at dem har vi også. Ja. Og der er jo nogen, der melder sig ind og ud. Der er jo sådan et dyk hvert år, når vi sender medlemskontingentet ud. Så i løbet af året, så sorterer vi ud af dem, der siger, at vi vil ikke være medlem mere, så bliver de slettet, og så kommer der nye ind, så får vi solgt nye til nye. Ja. Så det er meget forskelligt, og det er ganske almindelige langlænder, det er filmentusiaster, der kommer hos os. Vi laver også mange foredrag. Vi har jo igennem 8 år nu haft foredrag fra Aarhus Universitet i naturvidenskab, gratis foredrag. Tirsdag aften, 6 om foråret, 6 om vinteren, om efteråret. Og de er også vældig godt besøgt, og der begyndte vi at se en helt anden kundekreds, som ikke kommer i biografen som biograf, men som virkelig bare gerne vil til de naturvidenskabelige foredrag og blive klogere på den, så det synes jeg også var sjovt at se. Og så har vi har jo i tidernes morgen, da vi tog det ind, der havde vi operabio. Det har vi ikke mere, fordi at der er blevet noget med, hvem der hiver operafilm hjem. Men da vi startede operabio op i sin tid, der var det også rigtig godt besøgt af operaentusiaster. Så i stedet for, at de skulle rejse til København og så kunne de gå ned i den lokale biograf og se det der. Altså, vi er jo sådan en lille kulturinstitution på øen. Altså det sidste nye, det er jo, når de holder strikkebiograf dernede også. Hvor de får lyset tændt derinde, så de kan se, hvad de laver, imens de ser film. Ja. Ja, det er da også... Det er det sidste nye, vi har indført her i 2026. Har vi en søndag om måneden, laver vi strikkebio, hvor de kan komme en time før og sidde og strikke og nørkle. Så har vi inviteret en garnbutik ind og sige, har du lyst til at komme med nogle af dine ting og se, om du kan sælge noget? Og så sætter vi en pågældende film på, så er lyset tændt inde i salen. Ja. Så der bliver der ikke dæmpet ned. Men så kan damerne, der er også nogle enkelte herrer, der deltager, men damerne, så kan de sidde og se, hvad de laver, mens de ser filmen. Det er godt besøgt også. Ja. Det er spændende. Ja. At det kan lade sig gøre.
hvad er jeres yndlingsfilm? Og Den var svær. hvis der kun er én, I må vælge at have Det med var på meget, mødet. meget svært. Det var meget svært. Altså, Jeg har... Den sidste, jeg nok lige sådan har set, det må være Mamma Mia. det er også en dejlig film. Det er en dejlig film. Og man bliver i godt humør. Og man sidder der og synger lidt med undervejs og sådan noget. Jeg synes, det er hyggeligt. Det er nok det, jeg lige kan komme på. Hvad har jeg ellers af yndlingsfilm? Det er svært, hva'? Altså, jeg synes jo ikke, at man kun kan sætte sig til en. Man må have en yndlingsfilm i hver genre. Nå. Okay. Den næste, jeg havde på programmet, det var Grease, det samme genre. Ja, men det er stadigvæk også en god. Det er også en god. Altså, hvis jeg sådan skal ud i en yndlingsfilm, og noget, jeg altid vender tilbage til, og jeg kører meget genre her, så gamle danske film, der er min yndlingsfilm, det er Tre små piger. En operette fra 1966 med Susse Wold, Daimir og Malene Schwartz, instrueret af Ebbe Langberg. Okay. Den kan altid få mig i godt humør. Ej, så tror jeg hellere, at jeg tager Frøken Jutus eller baronessen fra benzintanken eller noget, når vi er i den afdeling. Har du nogensinde set Tre små piger? Nej, det har jeg ikke. Men det kunne være, at jeg prøve. Og hvis jeg så skal op i de lidt mere moderne film over i de engelsktalende, jamen så, som jeg siger, så er 98 for mig var virkelig, det var mit filmår, hvis man kan sige det sådan, hvor jeg lærte at læse undertekster. Så der har jeg da nogle yndlingsfilm der, det er blandt andet en, der hedder Ever After på engelsk, eller For evigt på dansk. Der er en Askepot-fortælling. Den kan jeg også altid sætte på, hvis det skulle være. Og hvis jeg skulle ud i action-genren, jamen, så elsker jeg Christopher Nolans Batmans trilogi. Den kan vi tage alle tre, men især The Dark Knight Rises, den kan jeg også altid smække på og være godt underholdt. Så tror jeg napper Jack Sparrow der i stedet for. Jamen, den er også god. Altså, og skal vi ud i dramaer, jamen så er der en lille film, der er nok ikke særlig mange, der kender, fra 2004, med Gerard Butler i titelrollen, og nu kan jeg engang, eller i en af hovedrollerne, nu kan jeg ikke engang huske, hvad den hedder. Ej, hvor træls, det kan jeg ikke huske. Den er jeg lige nødt til at slå op, fordi den er simpelthen, det er sådan en lille film, hvor man bare sådan tænker, det kan simpelthen ikke passe, at den ikke er blevet større. At den ikke er blevet større, men det er den ikke. Altså, det er simpelthen, at den findes ikke nærmest nogen steder, og man kan nærmest ikke opdrive den på DVD i dag. Okay. Og jeg har faktisk en anden også. Jeg har sindssygt mange. Og det er især de der små, smalle film, som der er ingen, der kender, og ingen ved. Altså, men som bare har en god fortælling. Altså virkelig en god historie. Den hedder Dear Frankie. Okay. Det er en fantastisk film. Ja. Den er med. Og ellers er der Nobody's Fool fra 1993 med Bruce Willis og... Jeg har virkelig trykket på en knap, du kan høre det. Paul Newman. Og igen, det er sådan en film, der er ikke nogen, der kender den, der er ikke nogen, der ved den, den kan ikke opdrives nogen steder, og det er simpelthen, det er den skønneste lille film om en mand, der lever i et lokalsamfund og bare skal have sin hverdag til at gå, og man bare ser, hvordan de tonser rundt. Og den er simpelthen, den er så skæbeskøn. Jeg kan se den, hvornår det skal være. Og bare tænke, ej, den er fantastisk. Men jeg har mange yndlingsfilm, og vi sådan virkelig går i. Så igen, jeg kan ikke nøjes med en. I må lave sådan et tema, det, altså til smalle film. Ja. Og det fører jo egentlig frem til, altså hvordan finder I ud af, hvilke arrangementer og også hvilke film, der skal spilles? Er det opfordringer fra medlemmer? Eller? Der kommer nogle gange opfordringer ind for medlemmer. Altså der er jo det, der hedder et filmudvalg, vi har i biografen, og hvor jeg sidder som formand for filmudvalget. Jeg har mange kasketter på. Og det filmudvalg, det består af 6 personer lige pt., som kommer med forslag til at se film. De har set, den her film er på vej, og det synes de er godt om. Plus at filmselskaberne er rigtig gode til at bombardere biograferne med, at de her film, de kommer, pipelinen ser sådan her ud, det næste halvår forventer vi, at det er det her, der kommer og sådan noget. Og så er det jo, som jeg siger, så er kunsten jo at sige, okay, hvad er det så for nogle film, vi ikke skal vise? Så fordi vi vil jo gerne, jeg er jo den holdning, jeg vil vise alle film. Altså om det er en smal, en bred, en blockbuster, jeg vil vise det hele, hvis jeg kunne. Men vi har kun én sal, og vi er frivillige, så der er sådan mange begrænsninger på. Så det er, som jeg siger, det er kunsten at vælge det rigtige ud. Og det kan nogle gange godt være svært.
Vælger I fra interesse, eller vælger I fra, hvad I ved, der kan skaffe kunder? Vi går jo primært efter det, der hedder kunder, og når man har været, nu har jeg været i filmudvalget siden 2012, har jeg været med der, så jeg synes efterhånden, jeg har en ret god erfaring, og det jeg er blevet oplært med også, det er, at på Langeland, vi skal minimere engelske titler, det kommer folk ikke til. Vi skal helst have danske film, jo mere danske de er, jo bedre, så er det også rigtig godt. Og så den sidste, som virkelig efter corona og efter de forskellige filmforlig, der har været fra regeringens side, som har gjort, at nu både DR og TV2 har nedlagt deres filmanmeldelsesprogrammer, så kan vi virkelig se, okay, så skal vi måske også holde os til de film, der får mest mediedækning i radio, reklame, tv, fordi at folk ikke er så opsøgende ude i film mere. Ja, jeg har samtidig set, at når der har været film med lidt lokalt islæb, så er det verdenspremiere i biografen. Ja, vi prøver jo at tage, vi har et fantastisk samarbejde med Film Fyn, som jo er en organisation, der er sat i verden for at bringe filmskaberne til Fyn, at de skal komme og optage noget af deres film på Fyn, så får de et økonomisk tilskud til at lave deres film. Det er jo alle fynske kommuner, der er med i Film Fyn. Der sidder en repræsentant fra alle kommunale bestyrelser på Fyn i Film Fyn. Og der har vi et ret godt samarbejde, i hvert fald Bio Langeland med Film Fyn, om at når der er en film, der er optaget på Langeland, og de har været her, jamen kan vi så få en gala-premiere før premieren? Det vil vi gerne være med til. Ja. Jeg har så mange plakater nu med autografer på, jeg ikke har plads til at hænge op. Så biografen har været med i mange år til de der gala-premiere. Ja. Og det har virkelig været stort. Altså vi havde jo Hævnen, der vandt Oscar tilbage i 2011, var jo nede, hvor Peter Aalbæk og Susanne Bier og Trine Dyrholm og Michael Persbrandt stod hernede og sagde velkommen til. Ja, det er flot. Og så ruller vi pænt den røde løber ud. Og kører Hollywood-stænger ud i stil, og sætter flaggerlæ op og det hele. Ja. Der er også foreninger, der inviterer til arrangementer med film. Det er der. Vi har jo for eksempel Medicinhaven kommer faktisk her i maj og viser en dokumentar om frø, hvor instruktøren Isabel Donero kommer og indleder, og man kan stille spørgsmål bagefter. Og det er Medicinhaverne, der har lejet sig ind. Så har jeg så sørget for at sige, okay, hvordan får vi filmen, og hvordan får vi det skaffet afsted. Men det er simpelthen Medicinhaverne, der styrer det, men hvor vi så lægger lokaler til. Så det er, hvis der er nogen, der har en tanke om et eller andet, så kan de henvende sig. Så kan de bare henvende sig til os. Altså, booke sig ind. Ja, booke sig ind. Ja. Altså, så laver vi det som en udlejning af biografen. Og fødselsdag. Vi har også børnefødselsdag, kører vi også her. Nå. Ja. Altså, jeg indrømmer jo gerne, jeg er så nørdet ude i biograf, så der er sådan hver andet, tredje år, så leger jeg biografen til min egen families forbrug, og så siger jeg, nu skal vi se en tv-serie, og så sætter vi os op og ser tv-serien i biografen. Det kan man også gøre. Ja. Så nørdet kan man også være. Det er godt. Og samarbejde med andre biografer, der ved jeg, du har i hvert fald frisk erindring. Ja, jeg kommer jo lige direkte fra et møde i vores forening af små biografer på Fyn. Fyn har vi en række foreningsbiografer. Vi er jo ikke den første foreningsbiograf. Så jeg har lige været til et møde i dag i Aarup Bio, hvor jeg har mødtes med Ringe Bio, og med Nørre Åby Bio, og Glamsbjerg Bio, og Helios i Faaborg, og Kerteminde Bio var der også, og bioandelen på Ærø, vores sted. Og det er noget, vi igen har fået. Det har været der tidligere, men det har været nede, især under coronapandemien, da den var der blev det helt lukket ned. Men så har vi fået det op at køre igen her inden for det sidste års tid, og hvor vi så har lagt nogle faste datoer, hvor vi har sagt, de her datoer, der mødes vi. Vi har fokus på at tale om specifikke emner. Det første møde, vi havde, der var det bare sådan, hej, Dag, vi arbejder frivilligt her, hvad laver I? Og sådan lidt. Og så det næste møde, vi havde, det var hos os her i januar. Der var de på besøg i Bio Langeland, hvor vi snakkede marketing. Hvad oplever de udfordringer? Hvordan kan vi spare, blive gode? Hvad har I af positive sider? Hvad er der af dårlige sider? Hvad arbejder I ikke med? Hvad har I opgivet? Hvad bruger I? Hvad virker for jer? Hvad virker ikke? Så vi ligesom, i stedet for at vi skal selv sidde i hver forening og opfinde den dybe tallerken, så sparer vi med hinanden. Ja. Så dagen i dag, det har været teknik, har emnet heddet, så vi har snakket rigtig meget operatøropgaver med, hvordan man får samlet filmene, og hvordan man kunne gøre det smidigere og lettere, og hvor vi er blevet klogere på, at der var faktisk nogle af biograferne, de har helt opgivet at have operatørtitlen, hvor der kun er et par maskinmester, der sørger for, at
filmen er samlet, så er det faktisk cafépersonalet, der starter filmen. Ja. Så det er jo også en måde at arbejde på. Så det er sådan en inspirationstur til andre foreningsbiografer på Fyn. Og så kommer vi rundt og ser hinandens biografer. Og igen bliver inspireret, klogere. Hvad gør I her? Vi står i den her situation. Vi er for eksempel her i efteråret i vores biografer, vi har haft rigtig mange udlejninger til foredrag, og hvor vi sådan er blevet opmærksom på, at vi har faktisk ikke mulighed for at lave spot på foredragsholder nede foran lærredet. Enten så skal vi have alt lyset tændt, eller så skal vi dæmpe noget lys, og hvis man sidder på bagerste række, så kan man faktisk ikke se, men vi skal også bruge lærred og sådan. Så det har stillet nogle ting, hvor vi sådan har sagt, okay, og hvordan kan vi gøre det bedre? Og så vi er faktisk gået i gang med i bestyrelsen, fra bestyrelsens side at sige, hvis vi vil have noget spotlys, vi vil have noget bedre lyd, kan vi forenkle processen i arbejdsgangen for den pågældende operatør? For lige nu så er det sådan lidt ikke vanskeligt, men man skal lige være opmærksom på nogle teknikker og nogle ting, hvordan man tænder, og man skal tænde her, og det her, det skal lige, og så skal du lige teste af, og så skal du lige dreje lidt her og sådan noget. Kunne man forenkle det, så man kunne styre det et sted fra, for eksempel? Så det er vi gået i gang med at få indhentet tilbud på, og har snakket med det, der hedder AV-centret, som styrer vores lys og lyd i biografen, og sagt, vi vil gerne have den her opdatering. Hvad kommer det til at koste os? Og så er det jo så planen, at så skal der i gang med at søge nogle fonde. Ja. Men det er igen en inspirationstur, fordi så AV-centret sagde til os, jamen, så tager vi og besøg Ringe Bio, fordi der har vi lige lavet, og vi har gjort sådan og sådan. Og så kørte vi til Ringe Bio, og så kiggede vi på, hvad de havde fået lavet af lys og lyd, og så kunne vi stå og kigge på det. Ja, det er sgu da meget smart det der, men alligevel så passer det ikke helt til vores, så vi kan ikke gøre det en til en, men nu har vi da en idé om, hvor vil vi hen. Ja. Og så inviterede vi lys og lyd ned, og så gennemgik vi det med dem, og så sagde vi, så er det her, vi arbejder hen imod. Og de andre biografer, bliver de drevet ligesom Bio Langeland? De er også foreningsdrevet, ja, og frivilligt drevet. Men igen, der er mange sæts op. Bioandelen på Ærø, der blev jeg jo chokeret i dag, hvor jeg fik at vide, ja, de var 8 mand, der drev den. Ja. Hold op. De var kun 1 mand, der var på vagt, og de havde en vagt hver uge. Og så var det noget, der hed, så sørgede de selv for at sælge billetter og sælge slik og hvad der nu måtte, og så startede de selv filmen, og de ryddede selv op. Ja. Og så var der for eksempel Aarup Bio, vi besøgte i dag. De fortalte, at de er cirka 40 frivillige, der driver deres biograf deroppe, men de er så en helt anden installation i deres, fordi de lå så i et kulturhus, hvor biblioteket var integreret, og de så havde den her biografsal, men deres sal er der scene, så musikforeningen er faktisk med inde over og laver arrangementer der også. Så der har de så et helt andet setup med at skulle koordinere, hvornår der er musikarrangementer, og der er en foredragsforening derinde også. Så der fandt vi jo så ud af, at Aarup Bio, de viser ikke film om onsdagen, fordi så er det foredragsforeningen derinde og holde et eller andet foredrag i stedet for. Ja. Så der er mange måder, at drive en biografforening på. Fordi så er der Helios, de har 2 sale, og de har en stor sal, hvor de igen kan lave koncerter, fordi de har en hel bagscene bag lærredet. Men de har også en lille sal, hvor de kan køre de lidt mere kunstneriske ting. Og så har de en café, som så er forpagtet ud til en, der driver caféen. Men det er de frivillige, der driver biografen. Så igen, der er rigtig mange forskellige setups. Selvfølgelig finde det, der virker. Og man er også at finde det, der virker. Ja. Altså, så kan man tage Ringe Bio. Vi sammenligner os meget med Ringe Bio, fordi vi er en ensalsbiograf. Vi har stort set lige mange pladser. Men Ringe, hvor Ringe ligger, de lukker ned i alt, hvad der hedder sommerferie, juleferie, påske og pinse. Der lukker de ned nærmest. Hvor vi er nødt til at gøre det modsatte, fordi der øger vi jo i turister. Ja. Så vores store måneder, det er som regel altid feriemånederne. Så hvis vi lukker der, det nytter slet ikke noget. Nej. Altså, men der er deres store dage, så de har lave dage i ferierne, fordi at de så ligger, hvor de ligger. Så betyder det så uden for feriesæsonen, der har Langeland lave dage? Så er vi lidt mere lave der, ja, afhængig af filmen. Ja, det er klart. Fordi er den rigtige film der, så kommer folk. Ja. Men vi kan godt mærke forskel en gang imellem på, at nu er vi ude for feriesæson, og så er den rigtige film, der måske ikke lige, eller... Men der er jo også, nu har vi lige haft en film, der kun blev vist et par gange, og der kom så folk igen og spurgte, kommer den ikke igen? Så nu har vi været nødt til at, ligesom at sætte den på 3 dage mere, nu her kommer Elvis-filmen igen, fordi der har været forespørgsel på, at de simpelthen ikke nåede, fordi den ikke blev vist så længe, så kommer den igen. Ja. Så
Ja. Så hvis vi hører flere sådan forspørgsler af kunderne, og kunderne siger det til de frivillige kommer tilbage til os og siger, så vi har hørt, at der er nogen, der spørger på den her, kunne det være, og sådan noget. Så er vi altid åbne for at se på programmet, om vi kan lægge den ind igen, men mange gange så kommer den så lige en lille måneds tid forsinket. Ja, men det er vel også det, folk læser om, der påvirker jo, hvad de gerne vil se, så... Ja. Hvis der lige er et eller andet nyt op. Så. Jo, men altså for eksempel den her med Elvis Epic, det er jo en dokumentar om Elvis. Det er jo sådan set ikke, fordi det er en filmfilm, så det er jo en dokumentar om ham. Men selv også i filmudvalget, det var faktisk kunder, der begyndte at spørge, kommer den ikke? Hvor vi så tog den med på filmforslagslisten, vi har i filmudvalget, og så sad vi og snakkede om den, og så, jamen der var flere, der var begyndt at spørge ind til den, og så gik vi ind og kiggede, vi havde ikke set den, nogen af os. Så det var sådan lidt, jamen så prøver vi sgu at smide den på, og så som sagt, så giver vi den de her 3 dage, tror jeg, vi gav dem hen over en weekend, eller sådan et eller andet, hvor vi satte den på nogle aftener, og en film og kaffe, og den var faktisk ret pænt besøgt på de 3 dage, altså folk kom til den, og så efterfølgende, så var der nogen, den var bare så god, og vi vil gerne se den igen, og så har vi sat den på igen. Ja. Og det er fint, de kan være så fleksible. Ja. Men I har jo også en hjemmeside med en masse informationer. Ja, det har vi. Og det er vel der, folk de rigtig bliver interesseret. De er også det, de kan købe billetter, er det ikke rigtigt? Jo, man kan købe billetter og gavekort via vores hjemmeside. Og vi prøver at lægge ud, altså månedsprogrammet lægger vi ud cirka, jeg plejer at sige, cirka den 15. i måneden, der lukker næste månedsprogram. Så vi er sådan 1,5 måned foran hele tiden. Og det er vi simpelthen nødt til at være, fordi vi er frivillige, det bliver drevet frivilligt. Så folk skal ligesom have noget at gå efter. Og så lige så snart, at jeg har frigivet det interne, eller det programmet for måneden, der kommer, så bliver det lagt ud, så bliver det lagt op i vores billetsystem, og så kan man finde hele næste måneds program der. Og så prøver vi så i vores filmudvalg at sige, jamen, vi arbejder jo lidt længere end kun 1,5 måned frem, så der er jo nogle film, hvor vi siger, jamen, nu begynder sommerferien lige om lidt, så vi har sådan set allerede sagt, alle de her børnefilm i sommerferien, dem vil vi gerne vise, vi vil gerne have dem pakket ind, så de kommer som premierefilm, fordi det kunne være godt. Så allerede nu, så på kommende film på vores hjemmeside, så kan man faktisk se, at de her film kommer hos os. Ja. Selvom der ikke er program lagt på dem endnu. Ja. Så man kan hente meget viden hos os på vores hjemmeside. Ja. Og i vores app også, for den sags skyld. Ja. Er det hjemmesiden, der bliver brugt, også når man booker, altså køber en billet? Jeg synes, der er mange, der bestiller, men der er også nogen, der kommer bare ned og køber. Det kommer lidt an på, hvad det er for et arrangement. Ja, nu i sidste uge havde vi et arrangement med premieren på The Devil Wears Prada 2, hvor vi havde lavet et arrangement med Butik Knæ, hvor jeg havde været nede og inviteret Butik Knæ og sagt, kan du ikke komme ned og lave et eller andet? Vi finder på et eller andet. Hvad ved vi ikke endnu? Og lige så snart han lagde det på sin Facebook-side, så begyndte der at blive solgt billetter. Så vi endte med i torsdags og havde en helt udsolgt sal. Og det var primært købt via net eller app. Ja. Det de havde købt til den. Ja. Det er mest, når der er kaffe og kage, der kommer de mere dumpende ind og køber. Og børnefamilierne i weekenderne. Ja. Der er det sådan, der er nogen, der går ind og kigger, der er kun reserveret en 5 stykker, vi går bare ned og køber. Ja. Så bestiller de ikke på forhånd, eller noget, så dukker de bare op. Ja. Så det er sådan lidt forskelligt, men er det en film, der er populær, for eksempel som da vi havde Ternet Ninja, eller Den sidste viking, der var der bookninger. Så kan vi se, så bliver der booket. Så reserverer folk og kommer der ned til. Ja. Det kan jeg også se, når jeg har været inde og book, så I må jo vide nøjagtigt, hvor er den bedste plads i biografen. 6. række midt for. Så ved du det. 6. række midt for. Ja. 6. række midt for, eller 5. række midt for. Det er det bedste sted. Ja. Kan I anbefale nogle film, der foregår på Langeland? Ja, spiller der nogen lige nu, som er filmet eller optaget her? Altså, vi har ikke nogen lige i øjeblikket, der er filmet på Langeland, der er på vej, som jeg lige sådan umiddelbart ved. Jeg ved, der kommer nogen i løbet af 2027, der kommer, som er filmet her.
Kommer blandt andet en, der hedder Sælkvinden, som er optaget lidt her, men også meget på Færøerne. Den kommer til næste år, ved jeg. Og så ved jeg, at Film Fyn er i gang med noget, men jeg kan ikke huske, hvad det er for noget, men hvor de igen, altså det kommer sådan lidt plopvis, hvor vi sådan lige pludselig bliver opmærksom på, om nu kommer den her film, den har været her, og sådan, hvor vi så prøver at sige, vi prøver så vidt muligt, vi har sådan, i filmudvalget har vi sådan en holdning til, jamen har de været og filmet hos os, har de været på øen og filme, så viser vi filmen. Ja. Og så er vi stort set ligeglade med, om der ikke kommer nogen eller ej. Det sker desværre også. Men vi bakker op om de film, der bliver optaget på øen. Ja. Det gør vi. Hvad er fremtidsplanerne for Biografforeningen og Bio Langeland i det hele taget? Jeg har en meget langtidsfremplan. Jeg er og bliver filmnørd til fingerspidserne, og nogle gange så er jeg næsten lige ved at løbe livet af mig selv, så meget filmnørd er jeg. Bettina, hun er sød at sige, at jeg er tidsoptimist. Ja, meget tidsoptimist er hun. Ja. Lige nu så er det som sagt, så er vi i gang med at prøve at se, om vi kan forsøge nogle fonde til det her lys og lyd. Så har vi nogle udfordringer med vores airconditionanlæg nede i caféen, på grund af det store glasparti, vi har. Så går vi ind i den varme tid nu her, så bliver der meget, meget varmt, og så har vi et airconditionanlæg, der er rigtig godt til at køle lige pt, så det køler lidt for meget ned, som så giver nogle problematikker, så der arbejder vi med, men det er jo også snart 23,5-24 år gammelt, så der er nogle ting og nogle mekanismer der, vi er i gang med at kigge på, om vi kan gøre noget bedre der. Men det er igen, der skal søges nogle fonde, der skal søges nogle midler, men vi er i gang med at indhente tilbud på det hele. Biografen blev jo i 2025 lige der ved årsskiftet 2024-2025, der fik vi skiftet vores projekter fra en lampeprojektor til en laserprojektor. Og vi fik skiftet lærredet i januar 2025, for at den kunne være med til den her laserprojektor. Og det var simpelthen en fremtidsinvestering, fordi den fremviser, vi havde, den kunne vi ikke få reservedel til længere, altså den var blevet for gammel, den blev ikke opdateret mere, og der var bare nogle ting. Og så var der noget miljømæssigt i det, den lampe, der var, den brændte rigtig meget el af, for at det var en lampe, der skulle lyse. Så der var sådan noget besparelse i at sige, okay, men så er det ved at være tid til, at vi skal have det opdateret. Og den plan arbejdede vi allerede med for 2022, hvor den daværende bestyrelse besluttede sig for at sige, okay, men vi skal have teknikken, den skal være opdateret, vi skal være med på markedet hele tiden, og kunne være med på det nyeste nye, så vi ikke går i forfald. Så jeg tænker, at nu har vi fået en ny projektor og et nyt lærred, som holder de næste 10-15 år. Men så er der som sagt, så er der det her med lyden i vores mikrofoner og højtalere og sådan noget. Jamen er der noget, man kan gøre der? Og min helt store drøm er på sigt at få det, der hedder Dolby Atmos-lyd. Hvor det giver en helt anden oplevelse af filmen med, at man kan høre, at lyden kommer ind fra højre og forsvinder ud over venstre side og sådan noget. Det er jo creme eller creme for en filmentusiast, hvis du spørger mig. Men lad os se, om det lykkes. Vi er i hvert fald sikre på, at vi har en fremtidssikker. Vi vil i hvert fald gøre vores for at der bliver ved med at være en biograf. Altså, hvis vi skal sige noget, og hvis man skal sige noget i den her podcast, som vi håber, der er rigtig mange, der hører, hvis de vil blive ved med at have en biograf på Langeland, så skal de bruge den. Altså, vi har lige nu en god egenkapital, men det har vi kun, fordi de tidligere bestyrelser har formået at arbejde og spare, og man besøgte biografen. Der er sket et eller andet i vores filmvaner efter corona. Men det er på hele filmbranchens vegne, at der er sket noget der. Så jeg kan bare sige, at efter corona, vi er ikke kommet op på niveau endnu, som før corona. Ja, så skal vi til det. Der er ingen vej udenom. Vi skal tale om popcorn. Når vi snakker fremtidssikring, kan vi være sikre på, at der er popcorn i fremtiden også? Jeg siger ja. Det er altid popcorn. Popcorn og bio, det hører sammen. Ja. Og dem, der kommer i biografen, det er ikke altid, at de nødvendigvis har tænkt sig at købe popcorn. Det kan godt være, at de bare blander slik. Men hvis ikke vi har lavet popcorn af en eller anden årsag, så kommenterer de det. Så mangler duften af nylavet popcorn. Selvom de ikke har tænkt sig at købe dem, så mangler det bare derinde. Altså, så som regel bliver der altid lavet popcorn. Der kan være ved kaffe og kage engang imellem, der ved vi, det er ikke så tit, vi sælger popcorn,
Men vi gør det helt klart, så hvis der kommer nogen, så laver vi dem hurtigt. Og nogle gange laver vi også en gryde, bare for at det lugter af popcorn. Altså, og så spiser jeg lidt af dem, når filmen er gået i gang, hvis ikke de så. Ja, det skal vi jo lige huske at sige. Som en frivillig i biografforeningen, så er der popcorn og libetum. Ja. Så Altid. popcorn og kaffe, det går vi ind for. Ja. Men ja, det er rigtigt, som Bettina siger, det er lidt forskelligt, hvad kunders holdning er. Altså, i bestyrelsens holdning er det helt klart, at der skal lave popcorn til alle forestillinger. Så kan man så sige, har vi en koncert, har vi et eller andet, hvor man sådan tænker, det giver ikke helt mening at lave her, så laver vi ikke så meget. Men til alt, hvad der hedder filmforvisninger og sådan noget. Og der er også bare nogle gange, så filmens tema, altså det tema, filmen nu har, der er der sådan lidt, hvor man sådan, der er sgu ikke nogen, der køber popcorn her. Nej. Altså, den kan man ligesom måle sig ud på, men det, der har vist sig her for, det er ved at være et lille års tid siden, halvanden siden, der fik vi simpelthen gennemtrumfet, fordi førhen til film og kaffe, der lavede vi faktisk ikke popcorn. Men så besluttede vi i bestyrelsen, og så sagde vi, der skal simpelthen laves popcorn, der skal laves popcorn til alt. Så skal man så kigge på, hvor mange popcorn man popper. Det er jo det. For man behøver ikke bare poppe løs. Nej. Men det har så vist sig efterfølgende, efter vi har sagt det igennem, jamen der er folk, der kommer til film og kaffe, som gerne vil have popcorn. Ja, da de opdager, at det pludselig er en mulighed. Ja. Så køber de alligevel. Ja. Så det er også den der med nogle gange, at man skal have vendt den der, der er ikke nogen, der køber noget. Og hvis man siger, hvis vi nu laver det, det dufter af popcorn, så kunne det jo være, at der var nogle interesserede, som synes, det var dejligt med popcorn i dag. Ja. Skolerne har jo også, hvis de kommer og leger, så fortæller de inden, vi skal bruge så mange popcorn. Ja. Der vil jeg sige, der er jeg glad for, at jeg er glad for popcorn. Fordi at lave sådan 95 mellem popcorn til 9:15 om morgenen, det er mange popcorn meget tidligt på dagen. Der skal man altså kunne lide popcorn, fordi ja. men vi gør det glædeligt. Ja. Altså, man kan jo sige, at altså bare lige sidste år med skolen i biografen, det er noget, vi arrangerer sammen med UCL i Odense, og hvor der så blev sat billetter til salg til skolerne på øen. Altså der havde vi jo 1005 elever igennem med skolen i biografen i 25-26 sæsonen, og der er stort set bestilt popcorn til alle forestillinger. Ja. Så det er en god indtjeningskasse i biografen. Også 9:15 om morgenen. Også 9:15 om morgenen, og også 11 om formiddagen. Ja, hele tiden. Ja. Selve foreningen, bestyrelsen, Ja. hvor meget styrer bestyrelsen så, når det er lagt ud i arbejdsgrupper? Altså bestyrelsen har ansvaret for den daglige drift. Ja. Så hvis der er noget, der går i stykker derop, så er det bestyrelsens ansvar at få det fikset hurtigst muligt, så de pågældende hold kan køre en almindelig dag. Ja. Så bestyrelsen har ansvaret for den daglige drift af biografen. Skal biografen males, så skal vi ud og indhente tilbud og sige, vi skal have malet den udvendigt, det er en træbiograf, der er beklædt, så der skal være noget vedligeholder det. Er der noget, der er gået i stykker, jamen, så får vi det at vide, og så får vi det fikset. Virker lyset ikke, jamen, så skal vi have skaffet en elektriker, der kommer og kigger på elen. Så det er bestyrelsens opgave at have den daglige drift. Ja. Og økonomien, det er vel også bestyrelsen, der hænger på den? Ja, det er det jo. De hænger jo sammen, de to, biografens økonomi og biografforeningens. Ja. Altså det er jo foreningen, der er med til at drive biografen, og i det, at jeg plejer at sige det sådan, hvis vi ikke havde vores 900 medlemmer af biografforeningen, der støttede os med 125 kroner om året, så kunne vi ikke have en biograf. Nej. Altså det er støttemedlemmernes bidrag til biografen, der gør, at den kan løbe rundt. Ja. Fordi hvis vi skulle aflønne folk, og alle de udgifter, der er til at drive en biograf med el og vand og varme og alle de der ting, og filmleje og sådan noget, det vil slet ikke kunne løbe rundt på Langeland. De frivillige i foreningen, I gør vel også et eller andet sådan fælles Altså jeg vil sige, udover at have vagter dernede og sådan ting, så er der jo også et par gange om året, hvor vi er nede og laver en hovedrengøring og rense sæderne igennem, og sådan generelt bare. Er det julefrokost? Der er julesammenkomst. Der er julebrunch. Julebrunch. Ja,
Det er også hyggeligt. Ja. Men ellers er der også arrangementer, vi har haft ude en forfalder, der gav førstehjælpskursus til os. Så vi har det på plads alle sammen. Ja. Der er jo andet end bare at have sin vagt. Altså, så kører vi nogle flyer ud til de forskellige butikker på øen, sådan så de også kommer lidt ud i enderne, at de kan se, hvad der foregår inde midt i Rudkøbing. Ja. Ja. Og hvordan får I nye frivillige? Vi har i de sidste par år har vi prøvet at skrive ud og sige, at nu mangler vi frivillige på Facebook, og så har vi fået nogen den vej igennem. Altså, de har set, at I mangler frivillige, det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt mere om. Så inviterer vi dem til en dag, hvor vores formand Johan Madsen Østerby og en anden frivillig, Christa Rygaard, mødes med dem og fortæller, hvordan er det at være frivillig hernede hos os, hvad er det vi laver, hvad forventer vi, hvordan og hvorledes skal det køre, og hvilken ugedag kunne den pågældende måske tænke sig at være frivillig på, sådan lige forventningsafstemme lidt. Men erfaringsmæssigt med at få frivillige, så er det faktisk bedre at sådan sige, prik på skulderen. Ej, skal du ikke ned og være frivillig sammen med mig på mit hold? Det kunne være så hyggeligt. Ja. Det er i hvert fald den måde, vi holder dem bedst. Ja da. Altså det er der, vi ligesom får prikket ud og sagt, ved du hvad, jeg synes, du skal være frivillig hos os. Kom, det er sjovt. Ja. Og på den måde får vi mange overtalt til at være frivillige på den måde. Overtalt. Ja, nogen er overtagelse, okay, og nogen er ikke. Og så er der jo, som Bettina, vi har rigtig mange, og det Biografforeningen virkelig har været god til, det er netop, at du nytilflytter. Og kom ind ned hos os. Du får et netværk af den anden verden, som man overhovedet ikke kan betale for penge. Ja. Og kommer du på dagholdet, hvor det ikke er det samme hold, man er, der skiftes man. Altså, der er du aldrig de samme 4, der mødes. Det er i hvert fald sjældent, at det er meget sjældent, at det er det samme hold, der stiller til de pågældende dage. Så der bliver du krydset med mange forskellige, så får snakket med mange forskellige, så du får det her netværk. Ja. Altså jeg kom tilbage til øen i 2007, efter jeg havde været i udlandet og studeret i et par år. Og der gik jeg ned og meldte mig ind i foreningen, da jeg kom hjem. Og det var lidt fordi, jeg var filmnørd til fingerspidsen. Jeg synes, det var mega fedt, at mens jeg havde været væk, så havde vi fået opbygget den her biografforening. Jeg tænkte, det skal jeg være medlem af. Det vil jeg gerne støtte. Og så gik jeg og ventede et år på at blive frivillig. Og så da jeg blev frivillig, der var det sådan, jamen nu rejser jeg til Skive. Ja. Men jeg var så heldig, så det hold, jeg kom på, det var lørdag eftermiddag. Så jeg kunne godt rejse til Skive og passe en skolegang deroppe mandag til fredag, og så kom jeg hjem og være frivillig i weekenden. Det var jo ikke noget problem. Nej. Så det gjorde jeg i 1,5 år. Ja. Det er jo sådan lidt med, hvordan det kommer til at passe. Og jeg er meget glad for at være på mit lørdag eftermiddagshold. Jeg kan godt lide at være på dagsholdet. Ja. Hvis det er så hyggeligt, når de der små børnehavebørn kommer, og jeg er så glad over, at nu skal de ind og se noget. Det er så hyggeligt, altså. Ja. Så, og det er det samme med skolen i biografen, når de kommer fra de hold der er det også sjovt. Altså, og det samarbejde, vi har med biblioteket og Edith 24, det giver bare noget. Altså, jeg kan kun anbefale at blive frivillig i en eller anden sammenhæng, et eller andet, fordi det giver bare et netværk, du ikke kan betale for penge. Og det er det, jeg slår på frivilligheden. Det er det der netværk, det skaber. Ja, helt sikkert. Der er en gruppe, der kan markedsføre sig, en PR-gruppe, og der er en café-gruppe. Ja, vi har en cafégruppe, der består af 3 kvinder. Marianne Storm og Lene Petersen og Åse Storhauge, de styrer caféen, sørger for, at der bliver handlet slik ind, og der bliver købt ind af øl, vin og vand. At det er fyldt op, sørger for, at kaffemaskinen er fyldt, og servicerer den. Og sørger for, at der ikke mangler toiletpapir, avispapir og sådan noget. Og det styrer de fuldstændig selv. Og de går selv og køber ind og sørger for, at tingene de bare sker stille og roligt. Det har de simpelthen taget hånd om. Og det fungerer. Og det fungerer bare. Fuldstændig. Ja. Og så når vi er på vagt, så har vi til opgave at skrive, hvis vi ser, at der er en pære, der er sprunget eller et eller andet, så har vi vi har det, der hedder en checkliste, når vi møder på arbejde, hvordan vi starter biografen op, og så på den checkliste kan vi skrive fejl og mangler. Så hvis der er en pære, der er sprunget ude på toilettet, så skriver man lige på bagsiden der, pæren på det og det toilet er sprunget, eller vandhanen trænger til afkalkning, et eller andet. Og så læser de, når de er dernede, de er i biografen 1 til 2 gange om ugen, og så læser de bagsiden der, og så får de stille og roligt sat i værk med at få fundet til det, der skal gøres, og ellers informere os videre i bestyrelsen, at nu er der en opgave, de ikke kan løse, den kræver lidt mere. PR-gruppen, det er noget, der har været... Vi reklamerer med den på vores hjemmeside, fordi vi stadigvæk i bestyrelsen har en drøm om, at der måske en dag kommer nogle frivillige, som siger, vi vil gerne lave PR. Vi synes, det her kan gøres bedre. Og så vil vi jo bare sige, ja tak med kysseren. Men PR-gruppen har faktisk ikke eksisteret siden 2011. Så det PR, der foregår i biografen,
Det er sådan lidt, at jeg lægger månedsprogrammet hver måned, så får jeg det sendt til, at der bliver lavet et program, der kan præsenteres ud af biografen. Så jeg laver det, der hedder et internt program og et offentligt program. Fordi det interne program, der er sådan de her forestillinger med skolen i biografen og børnebiffen, der står de på det interne, men de behøver sikkert stå på det offentlige program. Og hvis der er nogle privat udlejninger og sådan noget, de står heller ikke på det offentlige program. Og så har vi en frivillig, som sidder og laver et offentligt program, som bliver frigivet sådan slutningen på den foregående måned. Så her sidst omkring den 25. i måneden bliver det frigivet. Og så kan vi begynde at distribuere det ud, og det er det, Bettina, hun så smukt gør, er med til at gøre hver måned. Ja. Altså kommer det nord og syd på øen, og det bliver sendt ud til alle foreningens medlemmer, så de kan se, hvad går der i biografen den pågældende måned. Og det er sådan set det PR, vi har, og så har vi engageret en ung mand for at hjælpe os med Facebook, fordi vi er gået tilbage. Det er rent økonomisk set, og ikke reklamere i øboen længere, fordi det blev simpelthen en for dyr post i forhold til, hvad vi havde af billetsalg. Så nu har vi engageret en ung mand, som kan hjælpe os med det Facebook, fordi vi er jo også realister i biografforeningen, at det er det grå guld, der trækker meget dernede, og der er mange af dem, som faktisk ikke har så stor forstand på Facebook, og det der IT-midler og sociale medier og sådan noget. Så der har vi købt os hjælp ind til at hjælpe os med at få lavet de her opslag med, hvad går der i biografen af film. Så laver han nogle organiske opslag og laver nogle annonceopslag, så vi ligesom bliver bredt ud og stille og roligt. Det samarbejde har vi haft kørende nu i en lille 1,5 års tid. Så det er sådan set det PR, vi har lige nu. Og så Ditte, der gør en kæmpe... Ditte er frivillig på vores tirsdagshold, og hun gør en kæmpe arbejdsindsats med det her med at blandt andet lave månedsflyeren og lave flyers til særarrangementerne. Lige nu så er hun i gang med at promovere en midsommerkoncert, vi skal holde til juni, hvor hun er ved at distribuere det rundt, hun har lavet, og så får vi det sendt ud og lave pressemeddelelser og sådan noget. Men det er sådan step by step, men det er sådan igen mig, der sidder og siger, nu kører vi videre med det. Så Ditte og Michael gør jo rigtig meget med deres arrangementer. Jeg kan ikke huske, om de er en mere. Nej, det er Ditte nu. Ja, okay. Altså, hvor de er ude og finde på... De har lavet noget jazzarrangement dernede, hvor de havde jazzorkester, der kom og spillede. Og så viste vi en film der hed Kølen 75, som handlede om en jazzmusiker og hans koncert i Kølen i 1975. Og de der særarrangementer, de så går ind og laver, dem går de jo så også ud og reklamerer for. Og det giver noget. Det gør det altså. Ja. Det og det er det, vi kan mærke, men det er jo sådan lidt, det ville være rart, at vi ikke kun gjorde det på særarrangementerne, men vi også fik det gjort på de almindelige spillefilm, der er. At der blev skabt noget mere opmærksomhed. Men det er jo det, at Bettina og en gruppe af andre frivillige kører programmet fra nord til syd på øen, til butikkerne. Og det har også gjort noget, tror jeg. Og det har vi gjort i et år nu. Og har vi fået det op at køre igen. At de ligger og kører månedsprogrammet ud hver måned. Ja, både til butikken, men også ud til campingpladserne, til turisterne og sådan noget. Altså, så de kommer lidt ud, sådan så at på regnværsdagene, så kan de godt finde på noget med ungerne, hvis ikke de skal på stranden. Ja. Så er der jo filmfestivalen også nu her jo. Ja, så har vi faktisk filmfestival. Ja, men det er jo en forening i sig selv, som har lejet sig ind i biografen fredag og lørdag til at vise en filmfestival, og så foregår det igen. Noget af det på Brolykke, og noget af det på Langelands Efterskole. Her til sidst, har I oplevet, at folk fik øjnene op for en særlig film på grund af jer? Altså det jeg synes der er sjovt i biografforeningen, eller i biografen, hvis man kigger sådan på det, fordi mange folk er meget kredsende i deres filmsmag, og siger, jeg går kun i biografen, når det er en film, jeg ved, jeg kan lide. Og jeg plejer at sige sådan, siger nede hos os, vi viser ikke nogen dårlige film, vi viser kun gode film, så man kan trygt gå ned og se alle de film, vi vælger. Selvom man tænker, det er ikke noget for mig, så stadigvæk prøv at gå ned. Den sidste, vi lige har haft her i marts-april, det var en engelsk titel, der hed I Swear. Jeg skulle lige til at sige. Ja. Og vi har prøvet at presse den ud alle steder og få alle til det. Den var i Biografklub Danmark, hvor den kom som en forpremiere. Så man kunne ikke få den til halv pris, når den spillede normalt. Men lige på forpremieren, der var det muligt at få halv pris som medlem af Biografklub Danmark. Og der fik jeg arrangeret med borgerforeningen hernede, hvor jeg sagde til dem, jeg synes, I skal komme og se den her film. Det er den her film, I skal se. Det er den, I skal prioritere at komme ned og se.
Og der er det fedt at få presset dem ud og sige, vi ville aldrig have valgt den film selv. Og det var simpelthen så godt, du havde valgt den til os, fik jeg at vide, da de gik ud. Og så vi siger, ja, kom nu, vi viser kun gode film. Ja. Og vi viser nogle gange nogen, hvor man sådan, I skal tænke. Altså, det er ikke bare ind af det ene øre, ud af det andet, men hvor der kommer en god fortælling. Og den her I Swear, den handler om en ung mand, og han lider af Tourettes. Og man følger ham fra han er 14 år gammel, og så hvordan han bliver diagnosticeret, eller han begynder at have Tourettes, og hvordan han så bliver behandlet igennem sin skoletid, ungdom, og hvordan han så prøver at lære at leve med det, og hvordan han bliver accepteret med det. Og det er simpelthen, som jeg siger, man griner, man græder, og man græmmes. Det er det, vi gør i foreningen. Det var godt. Tusind tak, fordi I ville komme og fortælle så spændende om Ja, og jeg lærte også en Langeland. masse nyt i dag, jeg ikke vidste på forhånd. Ja, det er jo godt. Ja, Jamen, jeg ved meget om vores biograf, så man kan altid stille spørgsmål. rigtig fint. Det var alt, hvad vi havde for denne gang. Som nævnt kan du se mere om Bio Langeland på dens hjemmeside biolangeland.dk. Her finder du også det seneste filmprogram og masser af information om kommende film og særlige arrangementer. Vi kan også anbefale Film Fyns side, filmfyn.dk. Du finder vores podcast på vores egen hjemmeside lørdag på langeland.dk og på en række andre platforme. I hjemmesidens navn staves lørdag med OE og på med dobbelt A. Rasmus Skov Larsen står for lyd, klipning og tilrettelæggelse af serien. Mit navn er Lars Lyholm Johansen. Fortsat god lørdag. Og husk, film skal ses i biografen. Jeg kan godt lide Langeland. Det kan jeg også.